Jeg hedder Bettina Jensen og er projektleder ved Hjørring Kommune og har været projektleder for det her projekt Vand i Midtbyen. Projektet, vi står ved, er et klimatilpasningsprojekt, hvor vi har fremtidssikret vores midtby for de her stigende nedbørsmængder. Og et andet formål har været at skabe en mere attraktiv midtby, hvor man indbyder til ophold, det sociale liv og en aktiv midtby. I forbindelse med klimasikringsprojektet, der har vi arbejdet med at få overfladevandet op på terræn og arbejdet med at holde regnvandet op på terræn i stedet for at lede det i rør under jorden. Og dermed, ved at vi får det her synlige vand i gaden, så bliver vandet et aktiv i sig selv og en attraktion for byen. Vores ønske til belysningen i projektet har været at fremhæve gadens design og være med til at give en wow-effekt i forhold til, når man opholder sig i gaden i de mørke timer. Hjørring Kommune har været rigtig glad for samarbejdet med Light. De har været meget lyttende og forstående i forhold til Hjørring Kommunes ønsker og visioner for området. Belysningen den formår at skabe en god oplevelse for de mennesker, der færdes i byen i de mørke timer. Lyset er designet, så det kan indstilles efter højtidernes farver og indstilles i forhold til de her arrangementer, som afvikles i byen. Det ser ud til, at fornyelsen har haft en effekt, der opleves et større antal mennesker i gaden. Og det ser ud til, at folk har mere lyst til at opholde sig i gaden, også om aftenen. Det er jo fantastisk at opleve nu også de her positive tilkendegivelser, man får fra borgerne i kommunen på det her færdige projekt. En sidegevinst ved, at vi har udskiftet lyset, er en årlig driftsbesparelse. Når vi udskifter de her gamle lyskilder med ny energibesparende LED, så har vi automatisk en driftsbesparelse. Vi synes, vi har fået det, vi har ønsket os, og lidt mere til.